Vi står her med Alexander Elund fra SIF. Hvordan er det at rykke klub? Det er meget fint. Først så spillede jeg i en klub, som hedder Jasper Boldklub, og det synes jeg ikke var specielt godt. Så hørte jeg som Skovshoved, og så flyttede jeg direkte hertil, så hurtigt jeg kunne. Er Skovshoved en bedre klub end Jægersborg? Jeg er meget bedre, synes jeg selv. Hvorfor er det en bedre klub? Jeg synes, træningerne er meget mere seriøse, og jeg får også meget mere ud af træningen, kan jeg mærke. Er der bedre sammenhold på SIF end på Jægersborg? Ja, det synes jeg da, fordi i JB så var det noget mere med, at når man fik bolden, så var det bare op med den, og så skulle man så bare prøve at få det mest ud af den bold, som man fik. Når du bliver fast spiller på holdet, kommer du så til at starte inden? Det håber jeg da, men så skal jeg lige skubbe Van Havne-holdet. Hvorfor er Van Havn bedre end dig? Ej, det kan godt være, at han ikke er bedre end mig, men han har været her i klubben så længe, så vidt jeg ved, har han været her rigtig længe i klubben. Og jeg tror, han har fået en fast position på angribertoppen, så jeg tror, det bliver svært at få ham af.